de har pigge, som de... Ja, han gør dem til. Ja, ja. Han ordner dem, og så rygte stikter på dem. Og så hugger han over, og så køber man, kan man se, der er roven inde i. Det er meget det, de vil have med. Så holder de sig friske og levende, ikke? Og så hugger han dem over. Thank you.